Underviserne, de er forskere. De er fageksperter inden for hver deres felt. Man kunne komme med nogle spørgsmål til ens underviser, og jo mere gennemtænkt eller jo mere nyt et emne var, jo mere engagement var der sådan set fra underviserne. Man bliver ligesom inddraget her i forskningen også. Det har haft stor betydning for mig og mange af mine medstuderende, at der har været den kobling.